når vi er i jegets virkelighed, så er vi oprigtigt og dybt set fanget i en gordisk knude, et net af lag på lag på lag på lag på lag af usandheder. Dybe adskillelser, hvor en virkelighed, som i bund og grund er ét, den deles op, splittes op, adskilles, projiceres. Og det går så dybt, det går langt forbi vores sanser, det går langt forbi de dele af os, vi har bevidst adgang til. Så det net, det er et fængsel, det er en fuldstændig uløselig gordisk knude. Og vi kan lave lige så meget traumaterapi og psykoterapi, og vi kan sprælle, kan vi. Vi kommer simpelthen ikke. Det er som at grave sig gennem jorden med en teske. Men når, ikke hvis, men når den dag, som vil oprinde for alle, når vi har en opvågning, når vi på en eller anden måde ved skæbnens gunst, og også bare som en naturlov i vores evolution, når på et eller andet tidspunkt, at erkendelsen at det ene, livet selv, det som bare er, før nogen ser det, før nogen oplever det, det som er både i den, der oplever, og det, der opleves, når det pludselig erkendes, så er det vitterligt som den gordiske knude, der bare kan begynde at falde fra hinanden. Og ofte, så vil der være øjeblikke af, du kan sige, af ekstatisk opvågning, hvor det er som om, at vi gennemskærer den gordiske knude, at vi virkelig, havet åbner sig for os, og vi står frie, og vi kan tro, at vi er oplyst, eller et eller andet, du ved. Ofte vil vi få peak-oplevelser, kan du kalde det. Men. Hvor skal vi ydmyges, hvis vi tror, at det var det. For der er så meget, som står og venter på, ikke bare at blive set igennem i et højt øjeblik, men det høje øjeblik, og den erkendelse, den er klar til så at skulle have lov at strømme ind gennem lag på lag på lag på lag af adskillelse i alle vores inkarnerede legemer, i vores sind, i vores følelser, i vores energisystem, i vores krop, i de inderste dele af vores nervesystem, og i aspekter af, hvordan vores bevidsthed binder på vores inkarnation, og ind forbi inkarnationen, ind i det, du kan kalde karmisk, og forbi vores egen inkarnation, ud i det almen mennesket, der bare lag på lag på lag på aspekt på aspekt, hvor det vi vågner til, ønsker sin vej ind. Så det at have en opvågning, det er ikke en fuldendelse. Det er bare at være adgangsbillet til at få lov på en måde, kunne du sige, at blive kanal for det guddommelige, kan finde sin vej. Først og fremmest, før vi overhovedet, altså hvis vi tror, vi har en opvågning for så at skulle et eller andet redde verden, så venter der også en meget, meget ydmyg vej i det. Fordi der kommer ikke til at ske noget, før en opvågning finder vej igennem det hele nære, vores eget rod, vores eget igennem generationer og inkarnationer, opbyggede forviklinger. Det er en ydmyg og dyb og smuk frisættelse, som finder sted og får lov efter en opvågning. Og det fører dybt, og det fører langt. Og det kan sagtens være,
at det også har en ydre udfoldelse på et eller andet tidspunkt, som nogen vil kigge på og sige, wow, der er godt nok nogen der har opnået et eller andet, eller lever et eller andet på et højt plan, eller et eller andet. Det kan sagtens være, at der er en ydre udfoldelse i en opvågning. Men fra den direkte erfaring i en opvågning, der er ikke noget behov for, at der er en ydre udfoldelse. Og slet ikke, at der er en ydre udfoldelse, der skal anerkendes eller se godt ud. Og hvis der er det, for det er der jo nok et eller andet sted alligevel, hvis der er det, så er det bare et af de tusinder af ting, der skal frisættes, der skal brændes med ind i det, vi er vågnet til. Der er en enorm frihed. Frihed til at være en nobody i en opvågning. Og også frihed til at følge med, hvad end der skal gøres, hvad end der er kaldet på i det indre, i det ydre, for os selv, for andre, for menneskeheden som sådan. Eller bare for en lille dejlig tissemyre, vi møder på vores vej, som skal have kærlighed. Whatever. Ja. Tak. Bare tak for at kunne dele her.